Altså derovre bak. Jeg har ikke rigtig lyttet til det. Okay. Fint nok. Vi hørte det igennem en gang, og så lad det ligge. Okay. Ja. All right, all right, all right. Det ville jeg aldrig kunne. Jeg aldrig bare kunne lade Kanye album ligge på den måde. Du lytter til Juvenil Stationen. Det gør du kræfterne. Det er rigtigt, det du gør. Det er rigtigt, fordi at velkommen til. Du er i gang med at se S3 E6 af Juvenil Stationen. Nu siger du C. Det lytter jo også som regel, ikke? Det lytter jo også. Men det er fordi, der er kamera lige der. Og det er fordi, vi er også på YouTube nemlig. Og så bare lige hats op. Vi er på YouTube, og der er lige kommet et mega fedt highlight af Sofus Bryl. Nu er det så fortalt den tidligere Jule, som fyrede en freestyle, som er fuldstændig fænomenal. Så hvis du ikke har set den, så gå ind og følg vores YouTube-kanal, den hedder Juvenil Stationen. Yes, og gå ind og sub og like og ring the bell og alt det der. Alt gode. Det er godt, vi nævner det i starten, det glemmer vi altid. Ja, men det er bare, nu vil jeg bare lige have den ind, fordi jeg synes egentlig også, det er bare fucking godt content. Sådan ja, det er super godt. Det er vildt godt, det er vildt godt. Og så skal vi lige hurtigt give et skud til... til Grotten Podcast, fordi... I morgen, når du... Når det, nu er det dag, det er så mandag, når du hører det her, højst sandsynligt. Yes. Og så i morgen, tirsdag, der er vi gæster hos en podcast, der hedder Grotten, som er eksklusiv ind på YouTube. Det vil sige, at de kun lægger ting op derinde. Men der har vi en halvanden time snak, eller sådan noget, tror jeg. Vi blev inviteret derinde, og så tog vi derind. Så tog vi ind på Amager, og så kom vi ind og hang ud med de her gutter. Det var mega fedt. Og de var super hyggelige. Ja, meget, meget skønne mennesker. Og vi havde en grinende snak. Og, om YouTube og podcasting og... Og mails. Og e-mails og Kanye og... Altså alt muligt fedt. Alt muligt fedt. Og det var nogle super passionate fyre. Ja, det meget, meget søde. Det var vildt hyggeligt. Jeg var stor fan. Men jeg spiller lige hurtigt et stykke musik, inden jeg lige begynder at introducere, hvad der ellers skal ske i dag. Yes. Og så ruller vi ellers bare ind på musiknyt, præcis som I plejer. Det tænker jeg. Let's get it. We at war. We at war with terrorism, racism, but most of all, we at war with ourselves. God, show me the way because the devil's trying to break me down. The Midwest is young and restless, but restless. Niggas. Might snatch your necklace and next these. Niggas. Might jack your Lexus. Somebody tell these. Niggas. Who Kanye West is. I walk through the valley of the shadow where death is. Top floor, if you alone and leave you breathless. Try to catch it. It's kinda hard getting choked by the Texas. Yeah, yeah, and I check the method. They be asking us questions, harassing, arrest us. Saying we eat pieces of shit like you for breakfast, huh? Y'all eat pieces of shit? What's the basis? We ain't going nowhere but got suits and cases. A trunk full of coke, rental car from Avis. My mama used to boom, say boom, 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 Jesus boom, Walks at Kanye West. Må jeg lige fortælle en sjov historie? Det må jeg gerne. Fordi at jeg har jo gået, da jeg gik i folkeskole, der skulle konfirmeres. Mm. Der havde vi jo sådan nogle konfirmand. Gik du op af gulvet til den sang, eller hvad? Nej, jeg gik op. Men vi havde sådan nogle, du ved, inden man bliver konfirmeret, så skal man jo gøre dit. Du skal i kirke, ikke sandt hele gangen og sådan noget. Ja. Og så en af de gange der, der havde vi en super hip præst, som var totalt bladet. Og så skulle vi høre noget kristen musik, og så satte han bare Jesus Walks på. Det er rigtigt. Det er, men rigtigt. Det er, som du også siger, Victor, det er nemlig kristen rap, kristen hiphop. Og det er ikke for sjovt at spille, det er fordi, nej, at Kanye West. I dag i kommunikationen, der skal vi anmelde Kanye Wests nye plade, Jesus is King. Vel lidt på bagkant i forhold til så mange andre musikmedier. Ja, men altså, sådan må det være nogle gange. Vi kan ikke altid være lige hurtigt om det. Men inden vi når der, så starter vi med noget musiknyt. Yes. Og der kommer en rapid fire del, og så kommer der en midi del. Det gør og så kommer anmeldelsen, og så skal vi lige snakke lidt mere om rhythm and flow. Og så skal vi snakke, så vi har nyt for højfløjen tilbage. Der. Hallo, mand. Og så kommer vi snakke lidt om Jonas Aika. Yes. Og hans tale til... Til, da han vandt Nordens Litteraturpris for nyligt. Det er en uge siden eller sådan noget. Han lige vundet den. Ja, det er ikke længe siden. Nope. Og det er ret spændende news, vil jeg sige. Men, og det er totalt i periferien til det, vi laver alligevel. Så det skal synes jeg, vi skal snakke om. Yes. Men hvad hedder det, skal vi starte ud med der kommer lige en lille jingle, der kommer lige en lille jingle. Så spiller du jingle. Ja. Nu er det blevet tid til Musiknyt. Yes, sir. Så er den på plads. Altså, så er der ikke mere tvivl om, hvad det er, vi skal snakke og om. Og vi starter lige med lidt rapid fire, fordi der er simpelthen kommet så meget ud, og sidste gang, vi optog, der blev vi simpelthen enige om, der var der 18 singler. Og der blev vi enige om, vi kan jo ikke snakke om dem alle sammen hele tiden. Så det, vi fandt på at gøre, det var en rapid fire, hvor vi gav en thumbs up eller en thumbs down. Ja. Og det var det. Uden noget omsvøb. Uden og så efterfølgende, så kom der så det resterende musik, når de resterende singler, eller projekter,
EP'er, albums og så videre, som vi lige nævner hurtigt og lige snakker lidt om. Ja, det er sådan, jeg tror, det kører, en ting, vi lige har glemt, Victor, det er, at vi har glemt at sige, at vi sidder på Gimle. Ja, vi sidder på freaking Gimle, mand. Og det er sjovt, du siger det, fordi at vi havde jo været hernede og optaget på et tidspunkt. Og så efterfølgende så skrev Gimle til os og sagde, det er mega nice, det laver. Og så var vi lige nede og snakke, og så sagde de sådan, at I kan bare komme og optage og sådan noget shit der. Og det er vi vildt glade for, fordi at de her lokaler her, det er så meget essensen af os, føler jeg, og programmet på en måde. Meget. Det passer vildt godt sammen. Yes. Og man kunne ikke forestille sig et bedre sted, at vi kunne få lov at sidde og hygge os og optage en Gimle. Nej. Det vil sige. Ja, så vi er meget glade for, at vi må komme her og sidde og få lidt kaffe og hygge os lidt. Det er kanon, det er kanon. Men det første stykke Rapidfire musik nu, det er Raske Penge og Klumpen, der har lavet et album, der hedder Livet. Tommel op. Jeg vil også sige tommel op, ikke? Ja. Og så har Logic lavet en ny single, der hedder OCD, featuring en fyr, der hedder Down to Earth. Tommel ned. Jeg vil lige sige bare lidt hurtigt. Ja. Først da jeg begyndte at høre den, så tænkte jeg, okay, nu giver jeg den virkelig et skud. Ja. Men så røg den bare i gråset. Ja, han er ikke god. Og så har Lil Peep lavet en EP, som jeg forstår det ikke. Tommel ned. Rip. Ja, fint nok. Ja. Vince Staples har lavet en musikvideo, eller ikke, det er lige en ny episode af hans Vince Staples Show, og en sang dertil, der hedder Sheet Music. Episode 2. Den har jeg skudt en tommel ned, faktisk. Ja, tommel ned også, vil jeg sige. Altså, vi er store fans af Vince Staples, det er ikke det. Ja. Men den er sådan lidt underlig. Ja, og så har ZK lavet en single, der hedder Udsigt. Det er tommel ned. Kæmpe tommel ned. Det er nok den største tommel ned, vi har i dag, ikke? Ja, det tror jeg. Ja. Og så Trippy Red har lavet en single, der hedder Love Me More. Ja. Den er sådan tommel medium, vil jeg sige. Den er fin nok. Jamen, nu skal vi give den en tommel op, Jeg giver den en tommel op. Nå, okay. Ja, jeg har givet den en tommel op. Altså, Megan Thee Stallion lavede en single, der Ride or Die, som er sådan til sådan en film. Ja, jeg giver den tommel op, men man kan godt høre det soundtrack-musik. Altså. Ja, og så giver den også tommel op. Det er sådan noget fedt. Yes, okay. Det var Rapid Fire for i dag. Ja. Og det vil sige, at vi kommer ikke til at snakke meget mere om det, vi lige har snakket om. Ja. Eller givet tommel op eller tommel ned til, men nu kommer der altså noget, som vi synes, der er værd at snakke om. Der kommer for det første. LOC. Han har lige udgivet et album, der hedder Ekkokammer. Og det var jo i forbindelse med, at vi har snakket om ham før, fordi der var lige den her korte periode, hvor han hver fredag kom ud med en single. Var det en single, den her også? Befri dit liv? Ja, altså Befri dit liv kom ud som kom en single, men den er på den del af albumet, ikke? Okay. Og hvad hedder det? Det er... Skal vi lige snakke om det hurtigt? Ja, fint. Du har lyttet til det, og jeg har lyttet til det, og jeg er jo kæmpe LOC-fan. Og det her album, det kunne hurtigt gå hen og være det bedste album, LOC er udkommet med i 8 år. Næsten et helt årti. Er det så længe siden? Og det er siden... Jamen, han har udgivet albums. No. Men det er det bedste, han har udgivet i 8 år. No, på den måde, ja. Og det album, der kom ud for 8 år siden, i 2011, det var hans album Libertiner. Med den meget distinktive single, som nok alle husker, eller mange husker, som var Libertiner featuring Johan Olsen. Ja. Yes. Kæmpe single på det album. Nå. Men det vil jeg sige... Og det er jo et meget reflekteret album. Det er et break-up-album, hvad jeg nærmest siger. Ja, det er sgu lidt et break-up-album. Og det kan jo have noget at gøre med, at ham og Christiane, de lige er blevet skilt. Det er meget godt timet i forhold til sådan offentliggørelsen af deres brud, og ja, så udkommelsen af udgivelsen af albumet. Men man kunne jo forestille sig, at der måske har været lidt tilløb til den her skilsmisse her. Det har været skide sjovt, hvad vi ser. Det tror jeg lyder på lidt sådan formæssigt. Ja. Og man kan sige, at LOC... Han er ikke ret tød ved hende, det har sgu ikke. Ja, nej, det er han ikke. Men LOC, han er meget kompromisløs. Og utrolig. En hård fyr boks med on the mic. Og han og samtidig så er han jo også ret blød og sådan ret ærlig og upfront og transparent med de følelser, han har. Og man kan jo godt se, at det kommer et vist sted frem. For eksempel den sidste sang op på Konstantin, som er en hyldest til hans søn, som også hedder Konstantin. Ja. Hvor han faktisk rapper på engelsk. Ja. Yeah. Wow. Yeah. Altså, det var syret. Det var lidt sådan, jeg synes, det var lidt sådan... Jeg ved ikke, hvor... Han er i åbenbart, men jeg ved ikke, jeg synes, det lød som om, han var lidt, sådan lidt danglish i hans... Jamen, jeg synes, det var sådan lidt danglish og sådan lidt irish. Jeg synes, det var, synes, det var lidt en blanding. Men det var meget interessant at høre ham rap på engelsk. Altså, jeg kunne godt lide den sang, der hedder Ekkokammer. Den var sådan ret epic og sådan dynamisk sådan opbygget. Yeah. Hvor den sidste, den bare sådan kæmpe... finale med instrumentalen, der går helt amok, sådan rocket, den kan jeg godt lide. Jeg knep sgu lige en tårer, da jeg hørte den første gang, til outroen der, fordi at den ene halvdel af sangen er jo egentlig ham, der rapper over det her klaver, og så kommer outroen, som bare er sådan instrumentalerne, som bare tager den helt op på 100%, ikke? Og så... Jo. Ja. Og vi spiller lige en sang fra Ekkokammer. Yes, vi spiller Befri dit liv, som var en af de singler, der kom ud til at starte med i forbindelse med singleudgivelsen. Her kommer den. Fri dit liv. Fyr den af, som om din liv, hun blev cabriolet.
den her til dit helbred, så ikke at stå i kø. Ja, yeah. Det lykkedes at blive til absolut intet, helt uden at forsøge. Vi er kun én ting, og det er, vi giver to fucks. Natten er beskidt og intelligent, men du insisterer på at være dum og smuk. Vi koordinerer himmelflok, men natklubben er vores selskab, så vi kan danse natten væk ligesom idioter til sang med platte franske omkvæd. Det er så hårdt at være ung, for man risikerer ligefrem at gå hen og blive gammel. Og du som mor rigtig aldrig blev voksen, det lille kram, fuck, tag dig sammen. Smukke weekend junkie, bare en skam, at du ikke tør OD, når du elsker at danse på Knivs æg, uden mod nok til at skubbe lortet ind. Jeg troede, at du mest... Seriøst, LOC har et fænomenalt tekstunivers. Han er så vild, mand. Og måden, han bruger tillægsord på, og fucking hans måde at rime, og hans... hans fucking, altså, det er hans fucking tekster, de er så sindssygt gode, mand. Og sådan, det er seriøst noget af det, der som gør LOC så distinktiv, også i 2019. Og det er selvfølgelig, synes det er relevant. Ja, han kan stadig, altså, der er helt klart stadig en plads til LOC i hiphop, det danske hiphop-landskab, det synes jeg helt klart. Og jeg synes, det er en rigtig udmærket plade. Jeg synes, det, nu forhørte vi ikke hele sangen, det er lidt ærgerligt, fordi mange af sangene, sådan, de bygger ligesom op til en mere episk finale. Så jeg kan anbefale lige gå ind og høre. 100% skud. Den er en varm anbefaling for Juni Station. Det er også til, at han ligesom bruger rigtige instrumenter, sådan rigtige trommer og sådan rigtige et eller andet. Ja, sådan lidt far rap. Ja, det er sådan lidt far rap, synes det, jeg. Jeg tror, det er, fordi det tangerer lidt mod sådan noget, sådan lidt rocket, ikke? Jo, jo. Altså, og det tror jeg bare kommer til at give nogle live performances uden sidestykke. Mm. Altså, kunne jeg forestille mig. Ja. Og jeg skulle da... Hvis jeg har penge nok, så tager jeg en med min kammerat og siger, om nogle måneder. Og så i indrigsnyhed igen, så har vi Branko Chile, der har lavet en sang, der hedder Verden Vinder. Ja, det har jeg lavet. Og det er ligesom Branko og Chile over sådan lidt mere house. Jeg forstår ikke det her projekt. Jeg synes, det er så fucking elendigt. Ja, altså det jeg er ved at være godt træt af, ja, nu har vi snakket om det mange gange. Jeg synes bare, det er et lidt pinligt forsøg, altså, men man kan sige, respekt for, at de går lidt ud af, hvad de normalt laver. Som jo egentlig bare er sådan den her totale overgreb på latinamerikansk lyd, ikke? Yeah. Men sådan... Spansk, fransk. Det synes jeg synes egentlig bare, at det er sådan lidt pinligt. Der. Jeg synes ikke, den er god. Jeg har ikke egentlig noget at sige. Nej, det har jeg ikke. Men der er sådan ikke noget andet, som der er noget, der er værd at snakke om. Det er nemlig Gangstar, som er en hiphop-duo fra New York, som lige udkommer med deres album. Og deres sidste album, det havde været i 2003 eller sådan noget, ikke? Det har været 16 år siden, eller sådan noget, i hvert fald. Jeg vidste ikke lige, den her album kom ud, så jeg har ikke hørt det, så jeg ikke meget sige. Jeg har ikke hørt album endnu, fordi at der har været ret meget musik her i weekenden. Eller i hvert fald album og projekter, blandt andet også Sweatshirt og Klumpen og Raske Penge med deres album, ikke? Ja. Men de er jo bare den her 90'er-lyd, og de er en skidegod gruppe, og jeg har lyttet meget til dem for nogle år siden. Og de er super fede, og jeg er overbevist om, at det her album er så super fedt. Ja. Det er sikkert på. Men man kan sige, at mange af de der OG's, de har ikke rigtig sådan et publikum, som de har haft. Nej. Og det er lidt ærgerligt. For eksempel, altså, det er i hvert fald mit indtryk, i hvert fald i Danmark. Der hørte jeg på Roskilde, der hørte jeg Run DMC, og så hørte jeg Ice Cube, hvor der var altså skræmmende lidt mennesker i forhold til, hvad de sådan... hvilke impact de har haft på hiphop og sådan, hvor dygtige de egentlig er. Ja, jeg synes, der var ret mange mennesker til Ice Cube. Jamen sådan, jeg ramte, der var mange flere. Ja. Mange flere. Alright, men hvad hedder det? Jeg ved det ikke, altså, men det album i hvert fald ud, det kommer jeg til at lytte til. 100%, fordi jeg synes, de er vildt seje, den gruppe der. Okay. Og så har jeg Sweatshirt, og så... Jeg ved ikke helt, om det er en EP eller et album. Spotify siger, det er et album, og Sweatshirt har ikke sagt, hvad det er. Men den er relativt kort, det er kun 7 sange. Ja. Og det er jo ikke, fordi det behøver kan godt være et album. Nej, men jeg synes, jeg kan lige så godt bare kalde en EP, ikke? Ja, jeg tror også, det er mere end en EP end et album. Ja. Men Spotify er lidt uenige om, hvad det er for en slags udgivelse. Sådan det. Men altså, det er meget i tråd med den, han havde, den Rap Songs album fra sidste efterår, ikke? Altså, der er ikke den store sådan, udvikling, progression i lyden og produktion. Det er stadigvæk nogle sange, der var ekstremt korte, uden en større konstruktion, altså uden noget omkvæde eller hooks, og det er meget bare Earl, der rapper over sådan lidt tørt sample beat. Du sælger den ikke særlig godt lige nu? Nej, det gør jeg ikke. Altså, jeg kan rigtig godt lide Earl. I min optik er Earl sådan teknisk og flowmæssigt top 5 en af de bedste rapper, der lever på planeten lige nu. Hvorfor skal man lytte til det her? Jamen, altså, hvis man godt kan lide undergrunds hiphop, så skal man lytte til det her, helt sikkert. Okay. Han er ligesom frontløberen for
undergrunds hiphop, føler jeg, sådan lidt i mainstream regi, selvom det ikke er mainstream. Ja. Hans navn har jo før i tiden været rimelig mainstream, ikke? Mm. Men hvis man godt kan lide sådan rap songs, og hvis man godt kan lide sådan en type som MF Doom, for eksempel, så synes jeg, man skal kigge og give Ill Switchers nye EP, Feet of Clay hedder den. Ja. Jamen, har sådan en dæmonisk EP-cover der, med sådan en ged, der ser... En satanisk ged på. Ja. Og det er, altså, nu har vi kæmpet med Redemption, fordi vi har lyttet til Jesus of King så længe nu. Og så kan Ill Switch lige komme og vende det hele 180 grader for os. Ja. Men jeg lyttede til det. Mm. Og sådan, jeg kan sgu ikke rigtig finde ud af det. Nej. Altså, jeg føler, det er meget esoterisk. Man skal være lidt indviet eller vide noget. Ja. Eller have den ene fod indenfor. For ligesom at, ja, kunne mærke det her. Det er ikke sådan en plade, man lige med sammen bliver forelsket i. Man skal ligesom være lidt smultomodig. Ja, man skal men så var det også med sådan rap songs. Ja, og det er måske også fedt nok, at man er lidt kompromisløs og ligesom forlanger opmærksomhed eller tålmodighed eller åbenhed. Især hvis der er publikum for det. Og det er der jo med Ill Switch. Det må man sige. Og han har jo lavet mange gode projekter, han har været på i lang tid, ikke? Mm, jo. Han er super dygtig. Ja. Og så har, hvad hedder det, Doja Cat. Hun har lavet en ny single, der hedder Rules, og den, ja, der kommer en plade i næste uge, på fredag. Mm. På fredag. På fredag nu her, den her uge, når du hører det. Ja. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg synes, den her single er noget bedre end den sidste. Selvom jeg kan faktisk... Jeg gav lidt meget lort til den sidste single. Jeg den voksede ret meget på mig, siden vi hørte den sidste. Okay. Jeg synes stadigvæk, at den er meget Juice WRLD rip-off-agtig. Men den hun kan godt bære det, sagtens, synes jeg. Ja. Selvom det stadig er meget rip-off-agtig. Ja. Men den er faktisk, den er vokset en del på mig siden sidst. Det ligger også på vores playlist. Men vi skal lige høre den her nye sang, der hedder Rules. Yes. But don't play up my emotions. If you spend some money, then maybe I just might fuck you. Wanna shake that ass, I'ma do the shit in slow motion. You got a whole lot of cash, and nigga, you know I want it. Play up my pussy, but don't play up my emotions. If you spend some money, then maybe I just might fuck you. Wanna shake that ass, I'ma do the shit in slow motion. You got a whole lot of cash, and nigga, you know I want it. Break some bread up, nigga, that butter my biscuit. You ain't talk money, then really, that's none of my business. I don't even need these lenses. 20 on 20, my vision. Hey. Play with my pussy, but don't play with my emotions, bitch. Doja Cat, hun er fucking... Hun er så savage. Hun er fucking savage, men det er også grineren. Hun er super grineren. Der er en super fed humor i hendes lyrik også. Mm. Ja, hendes, ret tosset med hende. Hendes produktioner er meget varmt velkommen hos mig også. Ja. Hun er en dygtig rapper, og det er en god single. Ja, der er ikke så meget at sige meget til at lytte til det, der kommer på fredag. Nej, fordi det bliver så spændende. Mm. Og hvad hedder det? Vi skal faktisk lige til Skepta-land. Ja, Skepta har lavet en ny single. Eller det har en der hedder AJ Tracy. Ja. Og har lavet en single som Skepta, der hedder Kiss and Tell. Kiss and Tell. Jeg synes, det var lidt kedeligt, to be honest. Jeg kan faktisk meget lide den. Mm. Men man kan sige, at mit indtryk af UK rap lige nu, sådan, uden at være den store ekspert, ikke? Det var, at Dave, ja, han fucking smadrede helt lortet lige pludselig. Mm, han er fed. Og så udgav Storm til to singler. Som sådan, hey, fald lige ned, Dave, ikke? Mm. Sådan, Wiley Flow, for eksempel. Ja. Så, og hvad hedder den? Sound of the Skang. Ja. Og jeg følte, det var lidt sådan en magtdemonstration. Uden, ja, at det var diss eller beef eller noget. Men det var lige for sådan, du ved, så var det Dave, og så var det sådan, laver man lige en eller anden equivalence, eller sådan udligner lige. Og Skepta, han er bare sådan der, han laver bare Kiss and Tell, eller sådan. Ja. Han gør sin egen ting. Ja, jeg synes... Altså, ja, det kan sagtens være en helt forkert observation. Det er bare sådan der, det er bare, hvad jeg umiddelbart tænker. Det har jeg ikke lige overvejet. Jeg synes, den var lidt kedelig. Lidt kedelig, men Skepta, han er så verdensklasse, at han er svært ikke at holde af. Han er en så dygtig rapper, og det er AJ Tracy også, og de har en mega fed lyrik, og de rapper vildt godt på det track. Yeah. Og det er ikke grime, altså. Nej. Men jeg synes det er fedt. Jeg synes, det er fedt. Ja. Og så har vi en fyr, der hedder Sky, og ja. XXXTentacion, de har lavet en sang, eller det vil sige, Sky har lavet en sang, og så har han betalt en masse penge for, at XXXTentacions pladeselskab har givet ham et vers, som overhovedet ikke passer ind over den instrumental, ja, som sangen ligesom er. Og jeg forstår ikke det her projekt. Altså, så sangen er sådan isoleret set OK, men det der X-feature der,
det passer over. Altså, det lyder helt forkert, ja, i op imod instrumentalen. Men jeg, faktisk, jeg vil sige, at jeg sådan var lidt imponeret. Ja. I forhold til, da jeg og eksisterede, eller sådan, så synes jeg faktisk, det var okay. Jeg forstår, sådan, jeg synes... Jeg tror, det der med sad rap og sådan der fucking Lil Peep og X og sådan noget, jeg tror bare ikke, det skulle ikke... vi kan ikke finde ud af det, Anton. Nej, jeg tror ikke, det er noget for det os. Kan vi altså ikke. Og jeg forstår ikke, det der med at, sådan bare presse altså til det yderste citronen ud af de der døde rappere der. Fordi ja. At de har jo sikkert lavet en masse ting, som ligger på en eller anden harddisk et eller andet sted i forhold til altså, vers og omkvæder, de har indspillet. Men det er så tydeligt i det her projekt, at X'er kun er med på grund af, hans navn er godt brand. Altså, det er så tydeligt. Fordi den vers passer overhovedet ikke ind. Nej. Og jeg synes, det er så usmageligt. Og jeg synes, det er så motherfucking usmageligt, at man bliver ved med at lave sådan nogle her ting. Ja. Også nu snakker vi ikke så meget i dybden med Lil Peeps EP der. Der er 3 sange på, og der er enormt meget luft til instrumentalen på de sange der, fordi der ikke er særlig meget Lil Peep-vokal at tage af. Det er lidt det samme problem, jeg har med den EP, som jeg har med den her single her. Jeg synes det, jeg forstår det simpelthen ikke. Altså, jeg forstår det simpelthen ikke. Ja, det pisser mig sgu en lille smule af, det må jeg nødt til at sige. Jamen, det er også bare sådan en eller anden... altså, det må også bare have været en sygt dårlig pitch, ikke? Sådan der, man sidder i et eller andet forhandlingsrum, eller skal prøve at bede om noget af det her shit, som X har lavet, og sidde og sige, jamen, det er en homage til din det bortgående søn, eller sådan noget, ikke? Ja. Og så bliver det bare sådan en eller anden fucking fed turret, som bare er en del af alle de andre turrets, og sådan... Ja. Det bliver sgu sådan lidt... Det bliver sgu sådan lidt kapitalistisk, og sådan lidt grådigt, og sådan lidt, at man bare smører lidt for lidt smør ud på et stort stykke brød, ikke? Og så bare skraver. Ja. Altså virkelig, sådan, det er ikke jorden. Det er lidt ærgerligt. Det er sgu lidt ærgerligt. Men, så men altså, han formår jo stadig at blive aktuel. Eller være aktuel, ikke? Hvad er det, vi har? Eller over 20 millioner monthly listeners på Spotify. Altså, det er vildt nok. Jeg forstår det ikke, men det er meget mig. Ja. Og så... Hvad er det, der ringer, Victor? Det er en Frank Ocean alarm. Mund ikke, der sker lemme Frank Ocean lemme. Altså, i går, der var vi til møde, os tre, for sådan en reaktionsmøde, lige at finde ud af, hvad der skal ske i den nærmeste næste måneds tid, og sådan noget der, for lige at planlægge. Og så, mens vi er til møde, så sker der det fuldstændig vanvittigt, at der kommer en surprise-udgivelse for Frank Ocean. Og jeg ved, bang, så var der lige en ny ting. Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke bare lige skriver, altså... Alle drenge, jeg ved godt, de til møde, men jeg har faktisk lige udgivet en single. Der står ikke noget nogen steder, det var bang, så kommer der lige. Han må godt bare lige skrive. Ja. Nå, men hvad hedder det? Den hedder In My Room, og den er sådan lidt i tråd med den sidste single. Det er jo, den er sådan lidt mere indviklet. Altså, hvis jeg skal sige noget, så er det bare, at jeg er enormt svært ved at forholde mig kritisk over til Frank Ocean. Du er du simpelthen ikke til. Ham er ret trådsom med. Men jeg må sige, altså både DHL og den her sang er en lille smule underwhelming i min optik. Ja, meget. Altså, jeg kan godt lide viben, jeg synes enormt fed på begge sange, også på In My Room. Den er også bare lidt kort In My Room. Den er kun 2 minutter og en lille smule mere. Men jeg kan enormt godt i instrumentalen, men jeg synes bare, Franks delivery er sådan en lille smule lidt for tilbagelænde måske. Altså, jeg håber lidt, at de her to singler, de bliver en del af album. Det tror jeg, de gør. Hver single, hver single, isoleret set, er meget underwhelming. Mm. Og det er et moment eller en experience, som jeg godt kunne forestille mig kunne blive større i kraft af andre experiences, altså andre sange på et album, men jeg tror bare at sådan som de står alene, står det bare ikke særlig stærkt. Nej. Og det synes jeg er lidt ærgerligt, fordi at det vil jeg jo egentlig godt argumentere for, at alle sange på Blonde kunne, eller alle sange på Channel Orange kunne, og nogle af de singler, han har lavet, Jo, det altså der er nogle sange, som passer godt sammen på Blonde, ved jeg, som jeg rigtigt. Synes. Men Solo og Skyline 2, de to sange passer enormt godt sammen. Men hører jeg altid efter. Jeg vil stadigvæk sige, at de ville kunne klare det bedre alene. De ville godt kunne stå på egne ben bedre end DHL og In My Room. Og, sådan. Ja. Og nogle af de andre single, han udgivet, fungerer jo egentlig også okay, ikke? Mm. Og han er jo overhovedet ikke en dårlig kunstner, men det her, det er så atmosfærisk og så indviklet og så svært at... se for sig selv, synes jeg. Ja. Men det er jo skide godt, og Frank Ocean er jo skide god. Ja. Og det må man ikke glemme. Og altså, jeg vil bare lige sige lige nu, at jeg ikke er alt for imponeret, men det kommer jo nok til at blive. Det kan jeg godt forestille mig. Ja. Vi spiller lige en hurtig sang her. God is king, we the soldiers. Ultra beam out the solar. When I get to heaven's gate, I ain't gotta peek over. Keeping perfect composure when I scream at the chauffeur.
ain't mean, I'm just focused. I ain't mean, I'm just focused. Put a lean out slower, got us clean out of soda. Before the flood, people judge, they did the same thing to Noah. Everybody wanted Yandy, that Jesus Christ did the laundry. They say that we start on Monday, but the strong start on Sunday. Won't be in bondage to any man, John 8:33. We the descendants of Abraham, yea, should be made free. John 8:36, to whom the Son set free, is free indeed. He say the rich like me. Hallelujah, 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 hallelujah. Halleluja, halleluja. Hvis du var i tvivl om, hvorvidt du havde fået syndsforladelse eller ej, så har du nok, efter du hørte Jesus is King. Det, vi skal nemlig til vores Jesus is King anmeldelse nu. Jeg tænkte lige, at jeg var lave en form det var lige, det var, det var lige Sailor med Kanye West, som vi lige hørte der hurtigt. Ja. Og det er nok en af de, at efter min mening, en af de mest dynamiske sange på albumet. Virkelig. Et episk øjeblik på Jesus is King. Og sådan, den starter ud i det små, og så kommer de trommerne, og så kommer det der halleluja, som bliver sådan en fuldstændig hellig experience. Altså første gang jeg hørte det, tænkte på sådan noget Løvernes Konge, eller sådan noget. Ja, sådan, lige præcis. Big emotions, og sådan. Den kan lidt det samme, vildt, som man. Jeg synes, Ultralight Beam kunne rigtig flot på Life of Pablo, ikke? Ja, og vi kommer nok også til måske at snakke lidt tilbage frem af hans portfølje, fordi at meget af det, der fungerer, føler jeg, at man har set lidt før, eller hørt lidt før. Ja. Men helt kort, der har været en masse, altså en masse kontroverser og events og ting og sager, som har lidt op til udgivelsen af den her This Is The King. Yes. Men jeg gider ikke gå så meget dybt med det, men helt kort, så har der været Yandy, så blev den cancelled, så var der This Is The King, så blev den cancelled, og så nu er den her. Og så en uge eller et par uger for sent. Så kom det der lille interview frem, hvor han sagde, at han... Kanye West, vel mærke, sagde, at han havde bedt om folk, som arbejdede på Jesus is King, om at lade være med at have premarital sex, om at face det lidt, eller sådan noget. In the name of the Lord. Og Kanye, han har fået, helt tydeligt har fået en eller anden form for åbenbaring, i hvert fald følge ham selv, som ligesom er årsag til temaet på den her plade her. Fordi det er nemlig et gospel-superkristent stykke rap. Yes. Der er ikke nogen steder på albumet, hvor der er nogen bandeord. Og generelt, alle sangene har et eller andet kristent tema eller budskab i sig. Og det handler, og det kan man sige, det kommer måske ind i tingene, men det kan godt være meget ensidigt. Ja, det handler meget om, at Jesus Christ is the Lord, og you know, we all seek redemption, og stuff like that, ikke? Sådan. Men lad os prøve at dykke lidt ned i det. Altså, albumet starter med den her Every Hour, som er den her vokal, eller hvad hedder det her kor, det her gospel-kor. Sunday Service Choir, som synger. Ja, og det er egentlig en meget fin lille start. Altså, den sætter tonen meget fint for albumet. Og så synes jeg egentlig, at jeg vil sige, at så bliver albumet, det bliver ret sådan, altså hvis man kigger kronologien, så bliver det ret stormfuldt, eller ret dynamisk, og ret sådan vildt og mixed. Ja. Og så lige pludselig så er det som om, at så, okay, nu har man været igennem the bullshit, og nu har man klar til at tage imod sin redemption, og så kommer der nogle sange, som er meget mere ensidige og meget mere tak til Gud, you're great God-agtigt. Ja. Og så kommer der lige en sang mod enden, som er rigtig, rigtig god, ikke? Ja, så kommer Selah, som vi lige hørte, ikke? Jo, og så, hvad hedder det, ja, så det, der, vi har for eksempel Selah, som er den her vilde, dynamiske track, med de her trommer og det her kor, der synger halleluja, og sådan de her, den her helt vilde produktion, som går fra at være lille bitte til at være kæmpe, kæmpe stor. Så har vi Follow God, som er det her helt magiske sample fra et eller andet gammelt halløj. Mere sådan klassisk Kanye i forhold til produktionen, ikke? Og så måske... Meget klassisk Kanye. Ja, altså sådan... Super solid track, hvor Kanye rapper bare sådan et par vers, egentlig bare lidt det. Desværre er sangen helt vildt kort, hvilket er en ting, som vil gå igen på mange af sangene. De er, mange af dem er desværre alt for korte, i forhold til hvad potentialer føler mange af dem kunne have eller har. Og så har vi endnu det er rigtig dynamisk track, vi har Close on Sunday, som også starter ud stille og roligt og slutter af med de her helt vilde, hvad hedder man, synths, eller sådan...
Den sang, den sang har lidt svært med. Og fordi, hvor han hele tiden siger Chick-fil-A. Jeg kan rigtig godt lide instrumentalen på den her sang. Der er den her fantastiske sådan, spanske guitar riff, som kører i baggrunden, som er enormt smukt og meget dramatisk. Mm. Og så den dramatikken i instrumentalen stemmer overhovedet ikke overens med, hvad der ligesom bliver rappet, fordi han har den her mega fjollede reference til det der Chick-fil-A, som er sådan en kristen fastfoodkæde, sådan en kyllingesandwich fastfoodkæde. Som også har lukket om søndagen, og det er ligesom det, sangen ligesom går ud på. Men det er, jeg ved ikke, om det er måske bare ironien i det. Altså, jeg synes ikke, det passer særlig godt sammen. Men jeg kan godt lide instrumentalen. Altså, jeg finder mig selv lige at vende tilbage til det track tit, og jeg skal sgu egentlig ikke kunne fortælle, hvorfor. Nej. Men jeg tror bare, at det der, hvor et produktion ligesom stopper, og der kommer de her tunge synths, og det skal sådan dy, lige mod slutningen, det synes jeg, at lyder mega vildt, og transition mellem det her guitar. Og sådan den anden del af det, af sangen produktionsmæssigt, det lyder bare vildt. Mm. Det lyder også virkelig vildt, og det er meget imponerende. Ja, jeg synes også, den sang er alt for kort, desværre. Og så har vi en sang som On Guard, som jeg tror måske, det her er en af de eneste instrumentaler på pladen, som jeg egentlig ikke er sådan super fan af. Okay. Den, altså på en eller anden måde på papiret er den ret fed, men jeg ved ikke, hvad det er. Det er som om, den er lidt for meget for mig. Jeg synes, den er vildt fed. Ja, men den er lidt for meget for mig. Jeg kan rigtig godt lide den. Jeg synes bare, måske den er lidt out of place. Altså, jeg lavede en gang for mange år siden, så lavede jeg sådan en beat på min iPad på GarageBand, som havde sådan en, du ved, man kan sådan, der er sådan nogle standard ligesom melodier, man kan sådan hive ind i beatsene, for at forklare det kort. Altså sådan en, så kan man vælge nogle forskellige instrumenter, og så lægger der nogle sådan standard sådan melodier. Ja, det er sådan lidt, og så lægger jeg nogle af dem der ind, og det lyder lidt ligesom det. Sådan noget dødle, sådan noget der. Ja, det kan jeg godt se. Og den er, jeg kan ikke helt finde ud af, jeg kan godt lide den, men jeg kan lide den. Jeg tror, jeg er lidt på vippen med den. Og så er der lidt nogle lidt mærkelige quotables, hvor han blandt andet siger, when I thought the book of Job was a job. Ja, yeah. Altså sådan, Jesus Christ. Kanye-pillede. Og sådan noget, han slutter også af med, no, I cannot let my family starve. I go hard, that's on guard. Altså sådan, som om, at hans familie skulle, altså en økonomisk besværet, altså han er fucking gift med Kim Kardashian, som er måske et af de bedste brands i hele universet, ikke? Ja. Så jeg ved ikke, altså, okay, Kanye, fint. Ja, altså sådan. Men hans lyrik og nogle af hans rim og sådan noget, er bare sådan lidt corny. Ja. Og sådan, de har måske også været lidt corny før, men... Ja. Ej, jeg synes, det er lidt mærkeligt. Det er jeg med dig i. Okay, det skal vi lige skip lidt, og så slutter albumet af, eller ikke helt af, men lige inden det slutter af, så kommer der den her fuld stændig magisk kæmpe sang, der med Clips, som er jo Pusha T og hans brors gamle rap duo, sang, der hedder Use This Gospel, som har det her fuldstændig fantastiske, dynamiske, skønne instrumental med den her klaver, og sådan, det bliver bygget op, og Pushas, og jeg kan ikke huske, hvad han hedder ham, Warrens. No Malice. Begge deres vers er fuldstændig fantastiske, og det er som om, en lille detalje, som jeg rigtig godt kunne lide, det var, at særligt Pushas vers, er ligesom optaget sådan, måske ikke i et studie, lyder det lidt som om, måske optaget i en eller anden stue eller sådan noget, og der ikke ligesom er pillet sønderligt meget ved lydkvaliteten på den vokal, og det synes jeg passer helt vildt godt ind til kontrasten af det her meget polerede, smukke instrumentale, og den kontrast mellem Pushas vokal og instrumentalen er ret stor fan af. Må jeg lige sige noget hurtigt? Ja, fyrt af. Der er jo den her dude-lyd, ikke, som kører igen, som ligesom fungerer som sådan en metronom, ikke? Ja. Og nu siger jeg bare lige noget, det er slet ikke for at pille alt det, du lige har sagt ned. Men Use This Gospel, det er en 2019 version af Runaway fra My Dark Twisted Fantasy. Ja, det kan man sige lidt, ikke? Der pusher tears på. Ja. Så kan I lære det. Men det er også en fantastisk sang. Så kan du lære det, Anton. Og jeg synes, det er en rigtig god sang. Jeg tænker, vi skal lige spille den. Skal vi ikke gøre det? Vi kan lige høre et lille stykke af den. Kommer lige lidt med her. Men det er ærgerligt, fordi man skal næsten høre Pushas vers. Ja, det skal man. Vi spiller bare lidt af den. Yes. Use this gospel for protection. It's a hard road to heaven. We call on your blessings. In the Father, we put our faith. King of the kingdom, our demons are trembling. Holy angels defending. In the Father, we put our faith.
næsten synd ikke at spille. Ja. Altså, jeg stopper her, og hvis du ikke har hørt det, tænker du ja, har. Men det, hvis du ikke har, så virkelig please hør det første af den her sang. Og hvad hedder det? Jeg synes, ja igen, den her fucking kort her, som bare kører igen. Ja. Den danner så meget struktur for sangen, og jeg synes, det er nogle helt geniale tidspunkter, hvor den stopper, og hvor den begynder igen. Mm. Og det er jo egentlig fordi, at den er sådan en sang, hvor der ligesom ikke er nogen trummer. Mm. Og det er måske også bare en anerkendelse af, at trummer faktisk er sådan fucking vigtig egentlig. Mm. Ikke? Altså, jeg synes, det her stuffet. Nummer er et af de bedste Kanye-album, eller nummer af nyere tid. Ja, det er rigtig godt. Altså, nu siger jeg bare lige hurtigt, at vores anmeldelse her, den kommer nok til at ikke resonere med den generelle opfattelse af det her album. Og du ved, altså, jeg har også nogle kritikpunkter, som kommer lige om. Ja, men det men jeg vil sige, at altså, nu kan vi jo lige så godt lige få disclosure. Ja. Der er ikke nogen af os, der er kristne. Nej. Men jeg vil helt klart sige, at jeg er agnostiker, ikke? Ja. Jeg tror på, at der er et eller andet, ikke? Jeg vil sige, at jeg blev 100% stimuleret af Jesus is King. Okay. Det vil sige, altså jeg synes, det appellerede helt klart til noget dybere liggende i mig, som måske egentlig er den appel, som Kanye har som afsender til sit kristne modtager. Mm. Det vil sige, altså, især på Justice Gospel, ikke? Ja. Der er helt klart en fornemmelse af noget sakralt, ikke? It's a hard road to heaven, altså. Jeg synes jo, at altså det som er med Kanye, som generelt med Kanye, det er, at altid, når Kanye laver en ny plade, så er der altid et eller andet. Man bliver altid lidt sparket i løgene af sådan overraskende instrumentaler, eller lyrics, eller hvad det er. Der er altid en eller anden form for overraskelsesmoment, som er forbundet med udgivelser af Kanye. Ja. Og så ser jeg Kanye til, at jeg laver det her gospelalbum, og så tænker jeg sådan, ja, den er god med dig, Kanye. Mm. Det glæder jeg mig til at høre. Det skal nok blive spændende, ikke? Ja. Men det bare et gospelalbum. Var det faktisk bare et gospelalbum? Så var det faktisk bare et super kristen, top religiøst stykke musik her, vi har fået, ikke? Og det er super ærgerligt, synes jeg, fordi at jeg har også hørt, og ja, sorry, alle dem, som sidder ved her, er ansvarlige for rettigheder til musik og sådan noget der. Men jeg har også hørt en del Yandi på det seneste leaget. Det er Anton, der har gjort det. Ja, det er Anton, der har hørt en del på det seneste. Og der er også nogle sangene her, som kommer igen, som er sådan nogle reworks. Yes. Men der er nogle sange. Og som i øvrigt lyder meget bedre på Jesus. Ja, ja. Altså, det er super demo-version meget af det, ikke? Ja. Men der er nogle sange på Yandi, som er så altså fuldstændig geniale, sådan temamæssigt og lyrics, og er super humoristiske, er super charmerende, og alle de her ting, som er Kanye, som er så klassisk Kanye, det her ego, det her narcissistiske element, det her seksuelle element, og alle de her fede sådan, ting ved Kanye. Også måske det der, at det er tvetydigt og kontroversielt, og han har jo altid været, altså Kanye har også altid været så fucking cutting edge med alt det, han har lavet. Så nogle af de projekter, nogle af de albums, han har lavet, de var faktisk bare ældet bedre, end de var taget imod første omgang. Præcis. Simpelthen fordi, at han bare var sådan lidt forud for sin fucking, I don't know, he's a superhuman, he's a genius. Men det er bare ikke tilfældet her, sådan der. Og den der modtagelse af den her gospel-lyd, den er bare så konventionel og normal, og sådan, altså det, jeg synes bare ikke, at Kanye har fået givet sig selv muligheden for at udfolde sig kreativt og tage sit eget spin på det og gøre tro til lidt mere end bare en ting, man har, fordi det er fucking beautiful, fordi at jeg er da 100% sikker på, at folks vej i livet med tro er op og ned helt vildt meget, og at det kan være noget med, at man nogle gange også misser nogle trin på den retmæssige sti og whatever, ikke? Det synes jeg også godt bare godt, der kunne være. Der må godt være noget dynamik og nogle nuancer, i stedet for bare tak Gud, du ved, ikke? Ja. Så ved jeg godt, der var noget sailor, der var noget, altså, sådan, og der var noget dynamisk lidt, men sådan, det falder bare så meget igennem, når man kommer længere ned. Så hører man water, og så hører man everything we need, og så hører man God is, ikke? Ja. Og Jesus is Lord. Altså. Ja. Og det er, altså alle de her ting, som man ligesom er pillet af, sådan den klassiske Kanye-tematikker og lyd og sådan noget, det er super ærgerligt, at vi står tilbage med den her entydige, som du har sagt, Victor, entydige vej her, og entydige ligesom, budskab. Mm. Der ikke er nogen sådan yderligere overvejelser over, hvad det egentlig er, han rapper om. Bare at Gud, han er den fucking manden, og Jesus, ham elsker jeg, og whatever. Det er ligesom, hvis man siger til et barn et eller andet, og barnet bare siger det videre. Ja. Altså man helt uforbeholden bare... Okay, super. Det tror man 100% på, ikke? Altså, fair nok, at han er kristen. Ja.
Det er lige meget. Det er lige meget, man tror på. Det er bare mere det der med... Det har han jo altid været også. Ja, men altså sådan... Og det har han jo også... Han har jo også haft et forhold til Gud på andre sange førhen. Ja. Altså, er det jo ikke det? Ja. Men den her, det synes jeg er en af de største shortcomings. Så vil jeg også bare sige, albumet er meget kort. Ja. Og kompositorisk, så er det bare sådan lidt... Ikke så fedt. Og det var måske også lidt i forbindelse med, at det var meget entydigt, ikke? Ja, og der er, nu siger du det der med albumet er kort. Og der var både Jay og Kids i Ghost var også kort. Men der var det godt. Som om, at det var ligesom planlagt. Ja, altså, det hele var ligesom sådan, struktureret med vilje. Hvor på Jesus is King, der føles det lidt som om, at meget der sådan lidt strikker sig sammen i sidste øjeblik. Og det er derfor, at der blandt andet mangler 2 minutter på, hvad hedder den så, Everything We Need. Der kunne godt være et par minutter ekstra på. Eller at Follow God kun er 2 vers. Eller sådan. Fordi det er sådan lidt last minute-agtigt. Ja. Fordi at hele også som vi snakker om tidligere, hele udgivelsesprocessen har været så turbulent. Altså, jeg ville jo ønske, at han havde taget sig tid, i stedet for at gå og sprede alle mulige udgivelsesdatoer. Fake news-agtig shit. Ja. Taget sig tid til at fucking gøre det ordentligt, fordi det føles lidt som om, det er strikket sammen altså i de sidste par måneder-agtigt. Lidt hurtigt spørgsmål egentlig. Ja. Er vi enige om, at der vil komme et nyt Kids See Ghosts? Ja. Hvordan, men man ved ikke, hvornår. Hvad tænker du om det med Kanye West seneste udvikling? Ja, det bliver spændende. Men jeg har skrevet her, at altså, det vil vise sig, om Kanye har fuldstændig tabt sutten. Eller om, at det her bare er en eller anden form for kristen detour, han er gang med. Eller sådan en eller anden transition, hvor han bare lige skal over den der honeymoon-fase, og så kører videre i teksten. Han kunne måske godt køre et album mere i de her temaer her. Men det er også fordi, at han har været crazy lang tid, jo, ikke? Jo. Og sådan, altså, det kan godt være, at han har været total MAGA-guy og sådan noget, men han er jo... Det synes jeg jo egentlig ikke har påvirket hans musik så meget igen. Nej. Men han kunne godt køre et plade mere, og så var det måske også det. Altså, føler jeg, så har vi ligesom været der, kristne krejne, så har vi ligesom udforsket det. Og jeg er ikke engang sikker på, at en plade mere vil overhovedet give mening. Men han er jo en af de bedste hiphop-producere, der lever lige nu. Nok en af de bedste hiphop-producere sådan nogensinde. Og det synes jeg også bare, man skal give ham. Også selvom at det er gospel, fordi at kvaliteten af lyden og hvordan det er produceret, og brugen af instrumentaler og manglen på instrumentaler nogle gange, er meget, meget flot og kunstnerisk stykket sammen, og det er jo ikke en kvalitet, som Kanye har mistet. Nej, overhovedet ikke. Og det er jo, altså, hvis man nu skulle sige, at det her var det dårligste album, Kanye har lavet, så er det stadigvæk 1000 millioner gange bedre end så mange andre rapper og kunstnere derude. Fordi det kan jo også lave, det er vildt høj kvalitet alligevel. Ja. Og så må man jo synes, hvad man synes. Ja. Om budskabet, ikke? Det er jo kontroversielt af helvede til. Ja, jeg er ret... Jeg er ret tosset med selve lyden af pladen. Altså, instrumentalerne er mest af tiden super fede. Altså, super lette og super umiddelbare og meget, meget smukke og episke og dynamiske og alle de der ting, som vi har snakket om. Det har han stadigvæk. Altså, det tror jeg bare er hans second nature. Det tænker jeg aldrig rigtigt, han kommer fra. Den der kvalitetsbevidsthed. Men jeg tror bare, at jeg håber virkelig, at det bliver noget andet næste gang. Er det her det værste Kanye-album nogensinde? Nej, det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke, det er. Hvilket album er dårligere end Jesus King? Efter din mening? Måske Jesus eller 808, det ved jeg ikke. Jeg fik lidt ordentligt ondt blik af Louis der. Okay, det kan jeg så godt sige, det er overhovedet ikke ind i middag. Okay, men det er også okay, men jeg synes, Jesus King er det dårligste album, Kanye har lavet. Ja. Men det er ikke et dårligt album. Nej. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Men jeg tænker, at vi spiller en hurtig sang, og så tænker jeg, at vi kommer frem til en score. Yes. Stretch my hands to you. Life like, this is what your life like. Try to live the life right. People really know you push your buttons like type right. This is like a movie, but it's really very lifelike. Every single night, right? Every single fight, right? I was looking at the gram and I don't even like lights. I was screaming at my daddy, told me it ain't Christ-like. I was screaming at the referee, just like Mike. Looking for a bright light. Seagull, what your life like? Riding on a white bike, feeling like a sight bite. Pressing on a gas, supernova for a night light. Screaming at my dad and he told me it ain't Christ-like. But nobody never tell you when you're being like Christ. Only ever seeing me, only when they need me. That's all. God. Follow God at Kanye West. Jesus is King. Men skal vi ikke komme til en konklusion på... undskyld. I form af en rating på en skala fra 1-10. Det synes vi kan gøre. Kan du høre hurtigt? Louis, hvad tænker du om pladen? Helt kort. Hvis du sidder, nu sidder du lige og spiser. Han sidder og mamser. Det er okay. Jeg plejer altid at høre... Det her er hans nye udgivelser.
og så synes det er noget værre skrald og skuffet og alt muligt. Mm. Og så går det altid et par måneder, og så hører det igen, og så... Det synes det er fedt. Så er det ild. Okay. Ja. Fint nok. Så du, til at starte med, er du lidt... Jeg synes, det er oppe bak. Jeg har ikke rigtig lyttet til det. Okay. Fint nok. Vi hørte det igennem en gang, og så lader det ligge. Okay. Ja. All right, all right, all right. Det ville jeg aldrig kunne... aldrig bare kunne lade Kanye album ligge på den måde. Men fint nok. Okay, men hvad siger du, Viggo, på skala fra 1 til 10, hvor ligger du hen? Jesus is King at, Kanye West's sidste album på stammen, seneste album på stammen, som måske i virkeligheden er en demonstration af, at han lidt har tabt hunden. Mm. Og på trods af, at det er super godt produceret, så er det meget entydigt. Det er et album, som kronologisk ikke er særlig godt sat sammen, og måske lidt forhastet. Der er mange sange, der er meget korte. Og der er måske er der 11 sange. Det er meget kort i forvejen. Der er et meget kort album i forvejen. Så 27 minutter eller sådan noget. I længden. Men Kanye, han har sgu egentlig formået at pull den her off. Efter min mening. Mm. Og jeg ved, at det her det er totalt... det har delt vandene mere, end det plejer. Og Kanye West, han plejer altid at dele vandene lidt. Ja. Men jeg har på baggrund af, at alt det, vi lige har snakket om. Mm. Så har givet Jesus King 8 ud af 10. Hold op, okay. Og det har jeg simpelthen gjort, fordi at jeg stadigvæk følte mig helt vildt godt underholdt. Jeg følte, der var nogle eksistentialistiske temaer og ting omkring faith og sådan noget, som blev vækket i mig. Og jeg synes sgu, at det er et godt projekt, og jeg synes, der er nogle rigtig gode, stærke sange på det her album, som er værd at lytte til, om man er kristen eller ej, om man kan lide det kristne budskab eller ej, om man er til gospel-leje, fordi at Kanye West er altid relevant og altid aktuel. Det er dumme. Alright, og jeg ved godt, jeg har scoret lidt højt. Jamen, det er jeg okay. Kan sgu godt lide det. Ja, det kan jeg sgu. Altså, jeg har ikke den samme sådan... Jeg tror, jeg synes, jeg kan mærke, at jeg føler mig lidt sådan udenfor i forhold til at tro og alle sådan nogle ting. Ja. Jeg tror, hvis man rigtig tror, så tror jeg, man synes, det er for sindssygt jo. Ja. Men så skal man jo også tro på, altså måske Gud, ikke? Jo, altså den kristne Gud. Ja, fordi at det tangerer jo måske til at være propaganda, ikke? Jo, jeg føler mig lidt udenfor. Og det er, meget, det er måske også meget provokerende, uintentionelt, tænker jeg. At skulle preache noget så kontroversielt og noget så poet som tro på den måde, det falder ikke i gode jord. Det er bare the American way. Altså, det gør nærmest alle. Altså, amerikanerne, de er jo meget kristne. Jamen, det er der, og jeg tror også bare, det er derfor, den er blevet taget sløjt. Altså, danskerne hader religion. Mm. Hader religion. De vil kun ind i kirken, når de skal giftes, ikke? Og jorden. Mm. Altså, men er det ikke rigtigt? Jo, men vi er totalt ikke religiøse, kan man sige. Og jeg skal heller ikke sidde og sige, at jeg selv er religiøs. Nej. Jeg er ikke kristen overhovedet. Det vil jeg ikke sige. Men jeg synes stadigvæk, at hele den eksistentialistiske ting omkring det der med afterlife og det der med, hvordan man lever righteous og sådan noget. Jeg synes egentlig, det var meget godt berørt alligevel. Jeg synes sgu, det er et fornuftigt projekt. Det kan man sige. Altså, for mig så er Kanye jo blevet fuldstændig BMLM's. Altså, men det er jo igen... Det, er igen, så det har været lang tid. Det har været siden. Men det er virkelig kommet til udtryk her. Jeg føler også, det er lidt som... Altså, han har haft problemer med sin mental sundhed og alle de der ting, og det virker som om, det her er lidt sådan en lidt dårlig måde at håndtere hele det der spil på. Ja. Hele det der udvikling. Og det synes jeg er ærgerligt. Jeg vil ønske, at han kunne få lidt hjælp, måske. Det tænker jeg ikke, han gider her, men jeg vil ønske, at han kunne få lidt hjælp, så han kunne... Det er jo ikke, hvad nu han siger på Jay, det er jo ikke en... Det er spillet, hans superpower. Det er superpower. Ja. Han skriger også på en af slutningen af sangen, siger det sådan lidt Jay-charter. Ja, præcis. Men som sagt, jeg føler mig lidt udenfor i forhold til at kunne få enjoyment ud af de her ting, der bliver rappet om, og de her ting, der bliver sundet på den her plade. Ja. Jeg føler, at... Det fungerer rigtig godt meget tiden. Ja. Jeg føler også meget tiden, det bliver meget preachy. Ja, det gør det. Det gør det også meget. Og, men det gør det jo også især på Use This Gospel, som du. Altså, ja. Men det, men det er også. Rigtig godt kunne lide, men ikke? Det er også fordi, at så er det så instrumentalen så vanvittigt smuk, og så er det også bare utroligt gennemført. Og det skal jeg også godt sætte pris på, når det ligesom er gennemført. Altså, men det, altså, jeg tænker måske bare, at det kan godt være det mig, der tænker sådan. Men jeg føler bare, at for eksempel med tro, ikke? At selvom man ikke er troende eller tror på noget, så må der jo stadigvæk være en eller anden universel følelse af eller en større. Altså, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om vi skal gå ned i den sti nu. Nej, men jeg tænker bare måske, at det kan godt være, at selvom du ikke føler, at du er kristen, eller nødvendigvis tror på noget, at du stadigvæk kunne have nogle af de samme experiences. Eller ligesom have en fornemmelse af, at det her, det, for eksempel, hvis du nu hører noget skide godt musik, kan du jo stadigvæk få super orgasm, og sådan få total gåsehud, og synes, det er helt genialt, og sådan slet ikke kan forstå, hvordan kan det så gøre, og sådan noget. Ja.
Men det er jo, kan det måske det ikke bare andet. Være lidt et udtryk for det samme, måske? Nogle gange, det ved jeg ikke. Er der ikke sådan en, hvis der er en cirkel her, og der er en cirkel her, kan de ramme hinanden, måske? Kan de det? Ja, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, hvad jeg synes. Det ved jeg heller ikke. Men okay, for hurtigt, jeg kan lige opfordre, jeg har givet Jesus King 6 ud af 10. Okay, men det synes jeg er fair nok. Ja. Og jeg tror, vi skal holde pause nu, fordi at, skal du tisse? Jeg skal tisse. Ja, okay, det er ordentligt. Så vi holder lige pause. Vi holder lige pause. Du lytter til Juvenilstationen. Welcome back, ladies and gentlemen. You're goddamn right. Vi havde lige en tissepause. Og nu er vi kommet tilbage, og det vil altså sige, at vi lige har roundet op den her anmeldelse af Jesus is King. Det var en lang omgang. Det var en lang omgang, og det var en kontroversiel omgang. Vi kan også bare lige sige, nu har vi kørt i 50 minutters penge, og der kommer lige til at være i hvert fald 10-15-20 minutter mere nu, så ja, det kan du også se, kan man sige, når den er kommet ud, så behøver jeg ikke sidde og fortælle det her. Men i hvert fald, der kommer lige. Jeg tænker lige, at vi skal snakke lidt om rhythm and flow, fordi at det sagde vi ville snakke om sidst, men vi kommer måske lige at skøje lidt hen over det, fordi at vi er lidt pres på tid. Jeg har lige skrevet noter til det, hvad jeg skal finde dem for. Men altså, der er kommet, bare lige til jer, den opmærksomme lytter, som måske ikke har lyttet med sidste gang, der er kommet en ny Netflix-serie, der hedder Rhythm and Flow, som ligesom er en hiphop-udgave af X-Factor. Og det vil sige, at det er en serie, hvor vi har tre hoveddommere, som er Cardi B, Chance the Rapper og T.I. Og de står simpelthen for at rekruttere igennem castings. Man kalder det castings, ikke? Jo. Rekruttere igennem castings, forskellige nye skud på hiphop. Og det er altså kun hiphop, vi snakker om her. Og i første afsnit, der var de i L.A., ikke? Undskyld, jeg sidder lige og laver Instagram. De var i L.A. i første afsnit, ikke? Jo, ja, L.A. Og vi snakker om andet og tredje afsnit i dag, hvor de var i andet og tredje afsnit, var de i hvert fald i New York i andet afsnit med Cardi B, og i tredje afsnit var de i Atlanta med T.I. Og det var ligesom de respektive dommeres hjembyer, eller man skal sige, ikke? Jo, lige præcis. Og Cardi var i New York, T.I. Yes. i Atlanta, og så Chance the Rapper i Chicago. Yes, og der havde, skal vi lige sige, hvem der er dommerne i de forskellige? Ja, fordi de har jo nemlig nogle hjælpedommere, ikke? Fordi, da Cardi B, hun tog ud i New York, de er jo på sådan en klub eller sådan noget, hvor de holder deres castings, hvor der er nogle håndplukkede artister, som kommer og performer, så siger de ja eller nej. Mm. Og der har de simpelthen to hjælpedommer med, så de er tre dommer stadigvæk, selvom at de tre hoveddommer ligesom er blevet splittet ud. Yeah. Og i New York, der var det Cardi B, hun havde Fat Joe og Jadakiss med som hjælpedommer. Og i tre afsnit i Atlanta, afsnittet med T.I., der var det Big Boy og Quavo. Og Quavo. Altså den ene tredjedel af Migos. Og den ene tredjedel af Migos, ja. Og det er ligesom, hvad hedder det, artister, som også selv er fra henholdsvis New York og Atlanta. Yes, sir. Og de repræsenterer jo, man kan sige, det er jo ret interessant at se det afsnit. Og jeg synes egentlig, det er meget sjovt at se, i hvert fald når vi snakker musik, nogle gange at se folk, hvor det ikke går så godt. Mm. Det kan jeg egentlig meget godt lide, fordi så ser man sådan lidt ligesom det med, når man får en idé om, hvorfor det ikke gik så godt, så kan det være, at man måske er bedre udstyret til at sige, hvorfor det gik så godt. Det er som om, de alle sammen har ligesom den samme historie. Altså alle, lidt en eller anden, der har enten sat ud med en anden pige, som er blevet gravid helt vildt tidligere, ja. Og så har hun ligesom flyttet ud til en eller anden billig sted, hvor der er mega meget kriminalitet. Eller så er det en ung fyr, der er blevet smidt hjemmefra, eller du ved. Og fået et barn som 16 år også, eller sådan noget. Og man kan sige, det er jo ligesom the story of the hood, ikke? Og det er også det, hiphop er. Det er jo Jeg er blevet lidt træt af den her, så jeg godt mærke, det er sådan lidt underholdning på den dårlige måde. Jeg bliver helt sådan følelsesmæssig, lam eller ja, sådan lidt følelsesløs. Ja, følelsesløs. At de her historier, fordi de bare bliver ved med at køre sådan skrue 3000% op på følelsespornoet i de der. Og en anden ting, der er super irriterende, det er, når de sidder ligesom ude i de der baglokaler, de der rappere, og sådan sidder og snakker sammen. Det er så fucking pretentious, det går ondt helt ind i klovlerne, når de sidder sådan. Det er så cringe, det de sidder og snakker om. For eksempel, jeg skrev noget om New York-afsnittet. Der skrev en dude ned, hans navn. Han hedder One Take Carter, som er ham der med det helt ternede outfit. Åh, oh, ja, ham, ja. Som bare sådan der. You know, I'm just doing me, you know, and you know, people are like coming up to me, like, why are you doing all this DJ stuff and shit? I'm just doing me, you know, and sådan. Ah, det var så fucking irriterende at høre på sådan her. Puh, ja. Men i hvert fald så synes jeg egentlig, at der var nogle ret interessante ting at tage fra episoden, som nok ikke måske lige var hensigten. Men det synes jeg var meget sjovt, det var at høre forskellen på Atlanta rap og på New York rap. Mm.
Og den er faktisk ret distinktiv, i hvert fald når man ser dem lige efter hinanden på den måde. Og man kan også godt se det lidt på nogle af de artister, som er kommet ud af de respektive byer, ikke? Jeg synes virkelig, de der New Yorkere, at der var, det var af en underlig årsag, så var det virkelig sådan... Det var sløjt. Niveauet var virkelig sløjt. Ja. Er virkelig lavt niveau. Men man kan sige, det der... Altså, nu må du endelig correct me if I'm wrong. Men det, jeg tog fra, det var jo ligesom det her med, at New York var sådan lidt mere aggressiv, og sådan lidt mere hård i sine bars, og sådan sine leveringer, og sådan punchlines. Hvorimod, at længden af bars på Atlanta Rap er sådan lidt længere, og det er sådan lidt mere komplekse produktioner, lidt mere trap. Mm-hmm. Sådan, den perfekte, trap, den perfekte Atlanta rapper, for eksempel, vil jeg sige, Waka Flocka Flame. Men det er sådan lidt mere, ja, det er sådan lidt mere dekadent og sådan tilbagelænet end New York rap, som New York rap måske sådan lidt mere. Jeg vil heller ikke sige real, men på en måde. Ja, jeg forstår. Altså Atlanta rap er sådan lidt mere flabet. Ja. Og sådan lidt mere sådan douchebag på den fede måde, ikke? Jeg føler bare, nu har jeg set 3-4 episoder, ikke? Og jeg føler bare, at det er simpelthen ikke retfærdigt gjort for de der deltagere, måden de ligesom bliver skilt fra på. Fordi at du kan ikke få et fyldestgørende indblik i, hvad det er for en slags artist, du har, ved at høre et vers og et omkvæd på et eller andet beat, som de ikke selv har lavet, som de ikke selv har været med til, og en eller anden tekst, de har skrevet sådan der. Ja, men jeg vil sige, der var altså, jeg tror hun hed Savannah Hanner, som var sådan en dame, som kom i et eller andet afsnit, og som havde helt hvid outfit på. Hun var fra New York, tror jeg. Blazer og hun var fed. Hvide bukser, som blev sendt hjem, som faktisk var fucking vild. Ja, hun blev ikke sendt hjem. Savannah Hanner, hun er med. Nå, hun... Hende snakker om, hun blev ikke. Nej, så ved jeg ikke, om det er. Hun røg ud. Hun havde helt vildt outfit på. Ja. Nå, det ved jeg ikke. Og så sang hun også. Ja. Altså, my singing voice is a lot better than me rapping. Og så sang hun, eller en gospel-agtigt. Hurtigt. Ja. Ja. Og så hun skulle... Det synes jeg var ærgerligt. Ja, altså, jeg ved ikke, om... Skal vi highlight nogen? Altså, jeg vil gerne highlight en artist, som jeg synes var fucking nice. Ja, gør det. Og hun hed London B. Hun var med i Atlanta-afsnit, det ved jeg. Og hun havde sådan en stor sort afro, hvor den var splittet midt over, hvor at halvdelen af det var helt blond, og halvdelen af det var helt sort. Hun var nemlig fed. Hun var fucking cool. Ja, hun var mega nice. Fuck, hvor hun sej. Og generelt en ting, som var fedt ved programmet, som er en ting, det var, at der var mange kvindelige rappere repræsenteret. Altså, de har helt klart bevidst castet en masse kvindelige rappere til programmet, hvilket jeg synes var altså kæmpe cadeau. Og det jeg synes også bare, at det er, at kvinder begynder ligesom at poppe op rundt omkring, og det vi også snakket om i Musiknyt herhjemme, ikke? Jo. Der vi snakker om Yakuza og Gulli 6 og Tessa og alle sådan nogle artister, som begyndte at stille og rulle og røre på sig. Og, sådan, og mange af de her kvinder, som faktisk var med, jeg kan lide. Og mange af de kvinder, der var med i programmet også, de havde faktisk også en plads, og de var faktisk ret dygtige til at rappe. Og de var alle sammen meget, meget forskellige i deres udtryk. Og sådan, det var faktisk også måske de kvinder, der var mest originale, synes jeg. Ja. Jeg synes klart, dem, som var mest interessante, det var nogle af de kvindelige. Ja. Altså ultimativt, der var mest interessante. De var vildt cool. Det var vildt cool. Og hvad hedder det? Ja. Skal vi sige det med det, eller hvad? Ja, lad os bare sige det. Altså næste gang, så kommer vi nok til at se lortet færdigt, eller se 4 afsnit, fordi at programmet er jo ligesom afviklet nu. Ja, det er lidt Lars. Ja, og vi tænkte måske, at det var sådan noget med, at det kom ud en gang om ugen, eller sådan noget, men så lige pludselig, puff, altså, så var det helt lort der, ikke? Ja, men næste gang, så bliver det sidste gang, vi snakker om Rhythm & Flow, og så er den skide ligesom sød. Yes. Men vi skal til, at du har den intro. Ja, jeg tror, jeg finder det. Der kommer lige en intro nu, fordi det er fucking cool. Ja, okay. Du må lige tage lidt vand. Til den opmærksomme lytter, som jeg lyttede med før, så er det her faktisk et segment, som ikke har været med i særlig lang tid. Eller ikke har været med i lang tid. Ja. De sidste par afsnit har der ikke været med. Jeg har den nu. Men det har den nu. Har du fået den? Nu er det blevet tid til Nyt fra Højrefløjen med Juvenilstationen. Hvad hedder det? Vi skal se Nyt fra Højrefløjen, mand. Og Nyt for Højrefløjen, det er et af de segmenter, som jeg er allermest begejstret for her på programmet. Det er, det har ikke været med i lang tid, og det synes jeg er ærgerligt. Og nu er den kraftedme. Vi har været sådan lidt, fordi der var det lidt som om, at efter valget, så er det ligesom om, at efter DF's store tilbagegang i mandat, de tager en masse mandater, og stram kurs kom ikke i Folketinget og sådan noget, så synes jeg, at det går lidt i stå. Altså, Højrefløjen har rødt så meget på, så der har været en masse over England og sådan noget der, men det er så komplekst og kedeligt, Brexit, at det gider jeg ikke snakke om. Brexit er sådan lidt for kedeligt at formidle måske, og så har Søren Espersen jo været lidt, og så har
Martin Henriksen også. Men Martin Henriksen har også været lidt, men det har været han, han er ikke engang i Folketinget med, tror jeg. Nej, han er ikke engang, i Folketinget. Det er jo det. Der er mange af de der kanoner, der som biker med mig, jo. Så det er også svært ligesom men, at... Men hvis du starter med at fortælle, hvad det er, yes, der... Hvad hedder det? Der er en ny aktuel forfatter, 27-årig gamle Jonas Eika, som lige for en lille uge siden, eller sådan noget, han vandt Nordens Litteraturpris som en af de yngste nogensinde. Og Nordens Litteraturpris, det er sådan en litteraturpris, man får for et værk. Og det er den største litterære pris, man kan få på den her side af kloden, medmindre man vinder en Nobelpris litteratur. Det er i hvert fald, hvad jeg kunne læse mig frem til. Og Jonas Eika, han er kun 27 år gammel, og i hans takketale, der sagde han noget meget kontroversielt. Og helt essentielt, så sagde han, citat start, i Danmark har vi statsracisme, citat slut. Og der gav han altså en kæmpe losing til, Mette Frederiksen. Han sad dernede, og hun sad sådan her, hun så meget forarvet ud. Og, hvad skal man sige, den røde regering, som der er lige nu, og så snakkede han om Sjælsmark, og han snakkede om udrejsecentre, og den her måde, vi systematisk er douchebagge over for folk, som kommer udefra. Ikke? Jo, basically bare. Og til det, så sagde Pia Kjærsgaard... Men stor kritik specifikt af Sjælsmark, ikke? Ja. Det var ligesom det store... Det var den helt store, det var det med udrejsecentrene. Som, og det er jo også fuldstændig forfærdeligt. Men i hvert fald, så sagde Pia Kjærsgaard og mange andre DF og folk på højrefløjen, skam dig, Jonas Eika! Og folk var og spændet på det, blev meget sådan med, man skal ikke stikke til nogen, når de ikke har mulighed for at forsvare sig. Hvilket er meget sjovt, fordi at det synes jeg egentlig er tilfældet hele tiden. Mm. Og folk siger jo tit ting i svarer på ting i medierne og sådan noget, uden at den politiker man lige syner til, den regering man lige syner til, har mulighed for at svare lige med det samme. Men hun kunne jo have svaret sig selv bagefter, men hun gad ikke at have nogen problemer. Eller hun gad ikke at starte en eller anden. Hvad var det, hun kaldte det? Jeg kan sgu ikke huske, hun kaldte det. Hun gad ikke at starte en eller anden. Jeg kan lige prøve at læse op, hvad Pia Kasper skrev på Twitter her. Ja. Skam bare, Jonas Eika. Misbrug af Nordisk Råd. Jeg har også gennem årene gentagne gange hørt på nedrækning og politisering fra forskellige kulturpersoner mod min person fra scenen eller efter modtagelse af en pris. Pengene vil man have, men god opførsel kender man ikke. Føj. Og det er sjovt, hun siger, at pengene vil man have, fordi at han har fået 350.000 med den her pris. Det er lige over en kvart million. Hvilket er en stor pus penge for en forfatter. De tjener jo ikke alle sammen super mange penge. Nej, men man kan sige også bare, at altså, man skal lige tage det der beløb med grænsalt, fordi at når du vinder Nordens Litteraturpris, så kan jeg love dig for, at din novellesamling, eller han vandt jo også, ja, min novellesamling, den bliver solgt i stridestrømmen. Men, og det gør den sikkert også, han har også med den stunt, han lige lavede. Han har så doneret alle de penge, han har fået af Nordisk Råd til Sjælsmark. Ja, 303. Samtlige alle kronerne har doneret til børnene i Sjælsmark. Så det var også en kæmpe fuckfinger til Pia Kjærsgaard, tænker jeg. Yes, men hvad hedder det? Hvis jeg nu har sagt noget omvendt. Hvis jeg nu har sagt, at i Danmark, der har vi brug for en strammere udlændingepolitik, og vi har brug for at få et større overblik over, hvem der kommer ind i Danmark, og sørge for, at vi får sendt flere nydanskere ud af Danmark. Så kan jeg love dig for, og det vil jeg gerne garantere, at så havde hele højrefløjen klappet i hænderne. Mm. Og jeg vil sige, at... litteratur er jo sådan en ting, som også ofte har været politisk. På den ene eller på den anden måde. Og jeg forstår ikke, hvorfor at det her det er sådan en kæmpestor nyhed, som er blevet altså, kritiseret så meget. Fordi at det, jeg tror sgu egentlig, det er ganske normalt, at man som kunstner udtrykker sig og har nogle holdninger til noget specifikt. Det vil sige. Men Victor, nu spiller jeg musikken, vores intromusik. Fordi at vi vil være færdige for i dag. Og eller hvad? Er vi færdige for i dag? Jamen, nu har du sat den i gang, jo. Men vi kan godt bare vente. Nej, men bare spil den nu. Okay. Skud ud til Jonas Eika. Jeg fucking elsker dig. Ja. Du har sagt, du gerne vil købe... Du, mand. Og jeg kommer til at købe Efter Solen, som er hans nye novellesamling. Jeg synes også, du skal gøre, hvis du støtter forfattere, som udtaler sig politisk. Fordi at det har de ret til, og det er fuldstændig berettet. Og tak for den her episode. Vi ses. Ja. Husk at follow os på Instagram og på Facebook. Og husk at follow ind på Spotify. Husk at rate os på iTunes. Husk at leave a sub, leave a like, ring the bell on YouTube. Og husk at følge med i vores nye Grotten-afsnit. Kommer i morgen. Eller det vil sige, den er måske... Ja, det kommer i morgen, når du lytter til det her, fordi vi udkommer mandag. Jeg ved godt, tirsdag søndag, den 5. november. Yep. Men jeg tror, at der ikke var meget mere. Tak for det.